Du er altså ikke sammen med dine børn længere. Det kan jeg sgu da ikke gøre for, Kælling. Jo, det kan du. Du er en helt anden. En anden gang. Ej, hvor er det godt, vi kom væk. Ja, det er virkelig træs at høre på. Ja, det er spot. Børnene blev rigtig kede af det og kunne ikke finde hjem til deres mor og far. Men heldigvis kom der en rar mand og hjalp dem. Og heldigvis kom de hjem. Men hvad skete der, mon? Ja, faren, han har ikke lært noget. Han talte stadigvæk grimt, men så sagde den rar mand, nu skal du tage dig sammen og tale ordentligt. Og de levede lykkeligt til deres dages ende.